Hej og velkommen til den guide med hvordan du får Wi-Fi på din Raspberry Pi, der kører XBMC. Gå du ind under indstilling, add-ons, hent add-ons, xbmc.org add-ons, så vælger du program add-ons, gå ned og finder den der hedder Network Manager, installér. Når den er færdig, kan du så gå tilbage, enten ved at bruge piltasterne eller bare ved at trykke på hjemmeknappen. Så vælger du programmer, Network Manager, så viser den de forbindelser du har. Så kan du tilføje en forbindelse med den du gerne vil gøre det for. Og så indtaste en eventuel adgangskode til denne. Når det er gjort, kan du se din forbindelse, og pilen viser hvilken forbindelse det er, du har oprettet til. Det var det.